Men Jørgen, først og fremmest tak, fordi at I ligesom har gentegnet og er stadig fortsat at være en del af, hvad vi har kørende heroppe i Jeres Helsingør. Selv tak. I har taget et år mere i den her sæson som erhvervspartner oppe i klubben. Det har vi, ja. Hvordan kan det være, at I har lyst til det og fortsat samarbejde? Jamen, vi har været med i mange år og synes, at det har været rigtig fint for os at være med. Og vi er glade for at være en del af fællesskabet derude. Det er både godt og hyggeligt, og det giver også noget at være med. I form af, at vi kan invitere nogle kunder ud at se fodbold, og har det hyggeligt med dem, der er derude i hvert fald. Hvordan kan det være, det startede i sin tid? Nu hørte vi snakke lidt om, at det var noget med, at du selv har spillet fodbold. Det startede helt tilbage med, at jeg har spillet fodbold, ja, i Helsingør, HIF dengang. Og har haft børn, der spiller fodbold derude. Og jeg har selv været træner for ungdomsafdelingen. Vi har været hovedsponsor derude efterfølgende for ungdomsafdelingen. Og efter min kone og mine børn er ligesom stoppet til fodbolden, så gik vi over og blev lukket med til at være med hos os. Ja, ja. Hos de voksne. Det er vi i hvert fald glade for. Det er meget familiært ude hos os. Det kan jeg også forstå, det her det er, at det er startet af din onkel, Sylvester BVS. Det er rigtigt. I tidernes morgen, også her i Helsingør. Ja. Og så er det ligesom dig, der med din kompagnon driver det videre. Ja, det blev startet for 3 år siden. Så, og vi har ligget herude på Fenrisvej i 42 år nu. Og det var min onkel, der havde firmaet, og han er så desværre gået bort. Men jeg kørte videre sammen med en kompagnon, der hedder Jesper. Ja. Nu kommer der Sylvester BVS bil kørende ind her. Hvad er det egentlig helt konkret, I arbejder med herude? Det siger ligger lidt i navnet, men hvad er det for nogle løsninger, I egentlig tilbyder? Jamen, vi laver meget i varme, fjernvarme, pillefyr, solvarmer, varmepumper, gas og lidt olie. Så laver vi meget tagarbejde med skifertage, med tagrender. Vi servicerer alt form for varme. Og så har vi også en stor del badeværelser, vi renoverer og køkken. Sådan lidt meget, meget bredt. Over en bred liste i hvert fald. Ja. Ja. Så det er også derfor, det kan give mening at have det her erhvervspartner samarbejde i klubben. At man både får sit navn lidt ud, og også måske kan tiltrække lidt kunder på den måde. Ja, det synes jeg. Vi skal jo ligesom vise os, hvem vi er og hvor vi er henne. Så det er et godt sted at være, synes vi, ude hos FC Helsingør.